Hej venner! Nu får I historien om dengang Emma og Mortens bryllup næsten gik galt. Og den starter nu. Hej Morten. Ny vase. Jo, den er musik, og der er program. Er den ikke flot? Jo, meget. Ugen inden brylluppet var der dog ikke andet end en smule uenighed mellem Morten og Emma om valg af drikkevarer til brylluppet. Hvor skal du... Så har jeg købt den her lækre Cordon, som jeg tænkte, vi kunne få til brylluppet. Den er super lækker. Ja, Morten. Den spiller simpelthen Morten, så godt. er det fransk? Ja, det er en Cordon. Nej, Morten. Du ved godt, når man er i Italien, så smager rødvin faktisk godt. Det er lidt mere bras. Ellers har jeg også købt den her lækre champagne fra Champagne. Det er en Bernard Remy fra Champagne i Frankrig, som jo har lavet champagne. Ej, Morten. Hvis hvad, alle ved, at det var romerne, der opfandt champagne i 1500-tallet. Nu vil jeg ikke høre mere om det, Morten. Det gider vi heller ikke rigtig til det bryllup. Tiden efter, at Morten havde friet så romantisk, havde ikke været andet end en dans på roser. De kunne næsten ikke være lykkeligere, de to. In a land of dreams so bright, Morten and Emma found their light. Art and wine in perfect blend, together till the very end. Morten's here with a glass so fine, Emma paints their love divine, holding hands through every way on this joyful wedding day. Morten and Emma in a world of their own, a journey of love. Dog var det ikke kun Emma, der ønskede sig lige præcis den ring. Gollum, Smeagol, han trængte ind i Morten og Emmas lejlighed for at stjæle ringen. Taler jeg med Frodo? Frodo, ja. Hej Frodo, jeg hedder Morten, og der er simpelthen sket noget, som jeg tror, du kan hjælpe med at fikse. Det ser ud til, at nogen har stjålet vores forlovelsesring til på lørdag. Gollum igen. Ja, lige præcis. Det ser ud til, at Gollum har snuppet ringen. Ingen problemer. Jeg samler tropperne. Det får vi styr på. Tusind tak, Frodo. Det sætter jeg virkelig pris på. Till I give my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I do, act more stupidly. Bought more jewelry, more Louis V. My mama couldn't get through to me. The drama, people suing me. I'm on TV talking like. Men ikke alle tropperne dukkede op. Morten og Frodo og hele banden, de fik fat i Gollum, og efter 12 intense timer fik de endelig låst ham inde i Deloittes kælder. Emma fik sin ring. Det kan I se på hendes fingre.
Men historien om, hvorfor Morten i dag er iført g-strengstrusser og babsenutteholder, den må I få en anden gang. Surprise, motherfucker! Morten and Emma in a world of their own. A journey of love where the seeds are sown. Dancing in the sunlight, dancing in our hearts. Morten fik fat i den, efter han i 12 timer. Efter at Morten fik fat i Frodo og hele, men Morten fik fat i dem alle. Han kæmpede mod dem i 12 timer. Det er jo meget. Philip, Morten fik fat i den. Det var godt. Fik han fat i den, og så blev de trængt op i et røvhul.